drop shot. Wow for the night, fuck being polite. I'm going. Nej, så fik du fandme mig. Ja, jeg fik en hel masse for det. Nej, det er løgn. Ham der MMJ eller fucking hedder han. Fucking irriterende. Fuck hovedet. Hvor er de henne, mand? Jeg har kun 5 kills. Man. Godt gå væk med dig. MMJ, hvis jeg finder hans følger en dag. En eller anden dag, men det bliver det en lang tid. Igen MMJ, hans forældre. Jeg skal skille dem ud. Så har vi sgu masser af et eller andet. Ej. Ej, boom, headshot. Lol. Ikke sige, ikke no backstab ham, hvor er han? Han er der. Lol. Jamen, jeg fik da comeback. Og revenge payback. Nej, hvor er der ringe. Nej, du kan godt gå væk med dig. Wallow. Kom her. Hvor er du? Er det dig? Kigger der? Nej.